I havde haft den over ved Carina, ikke? Jo. Ja. Hun havde ham i 1,5 måned, tror jeg. Ja. Og jeg ved faktisk ikke, hvor vildt jeg har været med. Altså, jeg var jo simpelthen imponeret, at i løbet af 3 dage, der var hun op og rundt og kunne alting. Ja. Så synes jeg bare måske, der skete lige lidt nok. Ja. Og så har jeg bare hørt, at hvis de er alt for nemme, så kommer hun bare rigtig nemt op med. Ja. Og han har nok været rigtig, rigtig nem. Ja. Men altså bare, han er der, hvor I forventer, han er. Så er det ikke noget problem. Nej, men jeg kan jo ikke... Jeg har ingen stand på så meget. Hvor gammel er han? Han er 4. Ja. Så han er jo sådan set klar til championat. Det er han jo. Men han er jo klar til at komme videre i systemet. Ja. Jeg havde bare sådan at tænke, nej. Ja, den er, men nu havde vi også en, der var lidt skravlet sidste år, så vi har jo ikke sådan rigtig oplevet, at de bare var sådan fit for fight til at starte med. Nej. Og det er den her sat med godt nok. Da den er ude af sko, da den galopperer. Den kan ikke finde ud af at trave sig til gengæld. Nå. Vi har set den trave 5 trin, siden den er blevet født. Ja, det var jo godt. Nej. Men det er fint nok, at den tøjs. Ja, det må man. Og den er større end den sidste år. Nå. Jeg synes faktisk også, den er kønner. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad de siger til hende. Men det var ikke en beholder, det var en anden, der var en beholder. Ja. Ja. Det er forhåbentlig, at det er en sælger, den her. Ja. Islænder med Det var nok det. Ja. God. Den ser vældig koncentreret først. Til at være en vældig unge. Det var det ikke meget for at gøre. Nå, jeg er sgu ikke så stor. Der er sgu mange af dem, de er lidt funny i hovedet. Ja. De er sgu lidt spooky. Men jeg tror, det er lidt hobby, det har det ikke. Men simpelthen sætte værsmæs på. Ja. Nej, hvad hedder det? Den store blev bange. Ja. Men den ser også noget nisse i hvert fald. Ja. Men det er nok ikke, man skal gøre. Ponygen. Ja. Det gør ingenting da. Nu er han ved at være træt, ser det ud til. Nu begynder han sådan at skulle slå lidt. Hvad er det nu, hun hedder? Fie? Ja. Og vi kan få dem hjem nu. Har jeg fortalt det? Hvad for noget? Hestene. Hvad vil det sige? Det vil sige, at vi kan få dem derhjem, hvor vi bor. Nå, hvad kan det være? Fordi vi har købt 2 lager her. Det gør min faktisk heller ikke. Og til trods for det, så har Benjamin, da det blev defineret, fået lyst til at tage projektet på. Det er også det er min anden med. Jeg håber så, at vi snart får en mail om, at de kan købe skoler med kultur.